Hej Henrik, jeg er i gruppe med Emma, Maja og Niklas, og vi har valgt at lave opgave 2, og jeg vil læse den første opgave op. Redegør for udviklingen i antallet af skilsmisser og udviklingen i alder ved første barn i forhold til uddannelse. Grafen den viser, at ved ægteskaberne fra 1950 var der færre, der blev skilt, og som årene er gået, har flere og flere folk valgt at få en skilsmisse. Grunden til, at grafen er fortsat stigende gennem årene, er fordi grafen er lavet ud fra princippet om kumuleret frekvens. Vi kan fx tage dem, der var gift i 1950, at efter 30 år, så er der 20% af dem, der er blevet skilt. Vi kan også tage ved 1960 og se, at ved 30 år var der cirka mellem 25 og 30% af dem, der er blevet skilt. Her er grafen for gennemsnitlig alder ved første barns fødsel fordelt på uddannelse. Her er de forskellige uddannelser, jo højere uddannelse det er herover, og så mindre uddannelse herover. Og her kan vi se, at man får senere og senere børn, jo højere uddannelsen den er. Og herover kan man se, at i det hele taget, så får man senere børn nu, end man gjorde i 1981. Så 2007 og 2010 heroppe. Refleksivitet betyder direkte oversat at genspejle. I Giddens teori bruger han udtrykket til at beskrive, at vi hele tiden reflekterer over, hvilke valg vi skal træffe. Vi bliver sat frem for så mange valg, at det hele tiden er nødvendigt at genspejle sig i de valg, man tager. Vi skal ikke længere følge faste traditioner eller normer, og det ses især inden for kvinderne, der i dag er ligestillet med mænd. Kvinder kan altså nu også være på arbejdsmarkedet, og de kan tjene penge på lige fod med mænd. Det er uden normerne fra gamle dage om en husmor eller den evige stræben efter at blive gift. Det er nu alle i samfundet, der deltager i de mange valg i vores hverdag. Derfor arbejder Giddens også meget med begrebet identitet. Giddens beskriver identitet som noget, man skaber gennem hele ens liv, ud fra de valg, man tager. Han mener, at vi skaber den person, vi er, ud fra f.eks. hvilket tøj vi går i, hvilken musik vi hører, hvilken politisk holdning vi har, eller hvilke fællesskaber vi færdes i. Til gengæld er der nu i dag mere fokus på individets egen stil, og man gør ikke så stor grad længere at være en del af en fælles stil eller et fælles udtryk for en social gruppe. Vi unge springer i dag rundt mellem alle disse grupper i et evigt forsøg på selvrealisering eller søgen efter vores egen individualitet. I graferne ses det som tidligere nævnt, at der er en stigning inden for ægteskaber, som opløses. Det stemmer desuden overens med Giddens teoretiske overvejelser omkring det individuelle menneske, der bliver mere selvstændige i søgen på hans eller hendes identitet. Det er muligvis et resultat af, at kvinderne er blevet mere selvstændige, og nu tør at frigøre sig fra mændene, eller måske påtager de sig denne tendens til at hoppe rundt mellem identiteter. Dog er der også en stigning i ægteskaber generelt. For eksempel er der en stigning på hele 5,594 ægteskaber fra 1975 til 2005. De viser en positiv tilgang til den tillid, som Giddens mener er afgørende for, at det senmoderne samfund ikke bryder sammen. Det skyldes, at vi som individer må træffe nogle valg, f.eks. at blive gift, uden at vide, om det er det rigtige, og uden at kende konsekvenserne af det valg, vi tager. Derfor bruger vi vores tillid til at træffe de beslutninger, vi tror er rigtige for os. Den øgede refleksivitet i vores samfund påvirker muligvis også tendensen til senere og senere for børn. Alle disse valg, mennesket skal foretage, sker især under uddannelsen, hvor et barn klart er en forhindring. Vi kvinder vil være selvstændige og have en lige så høj status i samfundet som mændene. Derfor skubber vi familielivet længere væk, så vi kan fokusere på vores studier og arbejde for denne identitet som en moderne kvinde, der kan klare sig selv. Med andre ord, et stærkere individ til fordel for at gå ind i et fællesskab, som en familie er. Som vi også kan se på figuren af de kirkelige vielser faldet en del. Dette kan ifølge Giddens være en konsekvens af den aftraditionalisering og individualisering, der også kendetegner det senmoderne samfund. Vi føler ikke længere pres til at passe ind i de konservative normer om ægtemand og den kristne tro.